De fleste mennesker bliver glade for at få blomster i enhver situation. Og den glæde, den får man direkte. Man får den lige med det samme, når kunden modtager det, man har lavet. Altså arbejde med det her fag, det er jo helt fantastisk. Vi arbejder med levende materialer for det første. Så der er ikke 2 dage, der er ens. Så det at være blomsterdekoratør, så har man det kreative i fokus. Hvis du har et liv med farve, og hvor du er nødt til at yde noget og kunne noget med dine hænder og med dit hoved, jamen så skal du vælge vores fag. Jeg skal være blomsterdekoratør, fordi at jeg elsker at have med kunderne at gøre. Jeg synes, at det er fantastisk at kunne få lov til at glæde kunder, både når det har noget med kærlighed at gøre, altså begravelse og bryllupper, men også når det er den ganske almindelige bare fordi buket. Det synes jeg er rigtig fedt. Altså hvis man skal være blomsterdekoratør, så skal man have lyst til at bruge sine hænder, have lyst til at møde mennesker, snakke med mennesker, og så skal man selvfølgelig også være kreativ. Man skal have lyst til at designe og til at bruge sine hænder til at gøre noget med blomster. Og hvis man elsker blomster, så er det også rigtig godt. Så vil jeg tage varen, og så vil jeg skære den ned til halv højde. Og så vil jeg... Vejen til et liv som blomsterdekoratør er en uddannelse på 2 år. Det er en praktisk uddannelse, hvor størstedelen foregår i den blomsterbutik, hvor du har din læreplads. Efterhånden, som I nu kommer til at øve lidt i forhold til det her med at stikke... I løbet af uddannelsen skal du gennemføre 7 skoleophold på Handelsfagskolen. Og de 10 af de uger, at de er her, der beskæftiger det sig med binderi. De får noget praktisk erfaring hjemme i butikken, og når de så kommer på skolen, så skal de have puttet noget teori på, hvorfor gør man, som man gør. Nå, få den med ud så, på den måde. Så sådan, at du måske har... Hvad er det, du oplever i arbejdet med blomsterne? Jeg oplever at kunne gøre mennesker glade. Man kunne også gøre mig selv glad for, at jeg har nået det punkt, som kunden også vil nå sammen med mig. Vi er faktisk dygtige, sådan, når man ser på Europa for eksempel som sted at være blomsterdekoratør, jamen så har vi en god faglig uddannelse, og det gør, at vi også kan få lov til at rejse med vores fag og komme ud i verden og også blive ansat i andre steder i Europa. Der er med andre ord masser af muligheder i den kreative verden, Og bare lige et stykke papir omkring. hvis du uddanner dig til blomsterdekoratør. Arbejdet i blomsterbutikken er dit faglige fundament, og det kan føre dig vidt omkring, eksempelvis som selvstændig med egen forretning. Kan du klare det sådan, har vi med? Og hvis du virkelig brænder for faget og vil andet end en dagligdag i butik, ja, så er der også andre spændende jobmuligheder at gå efter. Mit navn det er Janni Rasmussen, og jeg er ansat på Hindsgavl Slot som blomsterdekoratør og har været i lige godt 3 år nu. Jamen, det herinde det er vores havestue, og den bliver brugt af vores gæster til at slappe af og til at sidde og læse avis. Og når vi har store selskaber og sådan noget, så er det også herinde, at de kommer ind og får deres velkomstdrinks, inden de skal starte med deres fest. Når jeg laver sådan noget som det, så tænker jeg, at jeg skal være tro mod mig selv, jeg skal være tro mod stedet. Og samtidig med så, jeg har jo ikke nogen begrænsninger, der er ikke nogen, der fortæller mig, hvad jeg må og hvad jeg ikke må, så jeg har enormt frit spil. Så det er sådan set kun fantasien, der sætter grænserne. Janni Rasmussen startede oprindeligt med egen blomsterbutik, men fandt ud af, at hun gerne ville noget andet. På Hindsgavl Slot har hun fået en dagligdag med de kreative udfordringer, som hun søgte. Og jeg fandt de her grene, hvor der var lidt mos på, og som havde nogle rigtig fine strukturer i barken. Og til andre, der kunne tænke sig et lignende job, er budskabet fra Janni Rasmussen meget enkelt. Vi alle sammen skal igennem det der med at stå i butikken og binde buketter, men jeg tror også bare, at man skal turde udvikle sig. Og turde tro på, hvis man har en drøm, at man vil gå efter, så gå efter den. Med en uddannelse som blomsterdekoratør er der et væld af udfordringer ved siden af det daglige arbejde. Du kan deltage i konkurrencer i moderne og kreativ blomsterkunst, og du kan kvalificere dig til nationale og internationale mesterskaber.
På den måde kan du udvikle din faglighed og blive inspireret af andre blomsterdekoratører. Men det at deltage i konkurrencer, det giver mig noget spænding. Jeg er legesyg, jeg er nysgerrig på tingene og kan godt lide at vende tingene på hovedet, og det får jeg virkelig muligheden for i mit konkurrencebinderi. Det gør, at jeg er bare meget mere glad. Jeg er meget mere helt menneske og som blomsterdekoratør. Det glæder mig så meget, og den glæde kan jeg tage med videre i mit daglige arbejde, som ellers bliver rutinearbejde jo. Og jeg tror bare, at den der vilje til at ville, den kan man nå meget langt med. Og jeg tror også, at det er rigtig godt. Altså jeg kunne ikke have undværet den erfaring, jeg har fået mig fra at have været i blomsterbutik og også fundet ud af lige præcis, hvad jeg vil og hvad jeg ikke vil. Altså, at jeg kan rigtig godt lide, at mit arbejde ikke er rutinepræget, men jeg kan rigtig godt lide, at når jeg møder om morgenen, så ved jeg aldrig rigtig helt, hvad der skal foregå i løbet af dagen, eller hvad min dag den bringer.